Som I sikkert kan se, så skal vi vidt omkring i det her afsnit, fordi der blandt andet skal bygges hydraulik på 77'eren. Men inden vi kommer i gang med det, så skal vi lige et smut forbi Aarhus, fordi der skal rent faktisk bygges en ny container. Som nogle af jer derude sikkert husker, så kørte vi jo med som service team i The Real Way to Dakar i sidste år. Altså et rally hele vejen fra Nord-Marokko og til Dakar. Men i år, så topper vi den, fordi vi har rent faktisk startet vores helt eget racing team, nemlig Max Hunt Racing. Og i det racing team har jeg tre upcoming stjerneryttere, som skal køre The Morocco Desert Challenge for mig på deres Husqvarna motorcykler. Og selvfølgelig kan du følge med her på kanalen. Og lige præcis derfor har jeg jo fået en skør idé. I husker sikkert vores værkstedscontainer fra sidste år, som vi brugte med komplet værktøj i. Der var solarpaneler på, der er svejseapparat i. Jamen der er alt, hvad man skal bruge for at være servicevogn på et rally. Men vi skal jo også transportere de her motorcykler, og lige præcis derfor skal vi i gang med at bygge en toybox. Og som altid, så skal det jo bygges af en container. Jeg har valgt en container med sideåbning, altså en, hvor man kan åbne hele langsiden, da denne for det første er stærkere i bunden, og derudover gør det nemmere at komme ind og ud fra flere sider. Vi har gjort os rigtig mange tanker omkring det her projekt, men for det første, så skal siden skæres ud, og senere erstattes med en slagfri plexiplade. Og derefter er den ellers klar til lakering og ruden. Men produktionen af den her container, og selvfølgelig selve rallyet hele vejen igennem Marokko igen, får du meget mere om her på kanalen. Fordi vi skal videre. Vi skal nemlig videre mod Ishøj i 77'eren. U70'eren er jo forberedt til udtag af hydraulik, og derfor har jeg længe gået med tanken om at montere hydraulik på den her bil. Jeg har valgt en forstærket hydrauliktank, som Scania selv har udviklet efter de behov, deres kunder nu har. Den er noget kraftigere end en almindelig hydrauliktank, og alle stusser og tilkoblinger er integreret, så det giver god mening i forhold til montering. Selve frem- og returløbet har jeg valgt at placere så tæt på skamlen som muligt, fordi det i min optik giver os en meget større bevægelsesfrihed. Altså, når man drejer. Og jeg ved godt, at det her med placering af hydrauliktilkoblinger, det er ren religion for alle os chauffører derude. Efter endt montage er det kun tilbage at afprøve systemet for at se, om nu hydraulikken render den rigtige vej, om anlægget kan skabe det tryk, der skal til, og om anlægget er 100% tæt. Det virker, og kæmpe tak til alle Ishøj. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Næste punkt på vores dagsorden er at komme til syne med sengetraileren. Tænk, at der allerede er gået helt år igen. Det er jo fuldstændig vildt. Så ind til den flinke synsmand på Nordsjælland et sted, til en hurtig gennemgang af sengetraileren, inden det så går videre mod Jylland. I det sydligste Sønderjylland, nemlig i Padborg, der skal vi ind forbi Roland, fordi vi skal hente en såkaldt walking floor trailer til Teddy. Og det er nemlig lige præcis den type trailer, man skal bruge et hydraulikanlæg til.
Det er jo faktisk ret imponerende, hvordan sådan en walking floor trailer den fungerer. For at kunne se, hvor smart sådan en walking floor trailer egentlig er, smutter vi så til Haderslev for at læse et helt læs flis, som så skal med over til Sjælland igen. Men på vej ud af Padborg, der ringer jeg lige til den gode gamle Lars Klemmensen fra Ringenes. I husker ham sikkert fra et tidligere program, hvor jeg har været hjemme og kigget på en af hans biler. Og så har vi også mødt ham i Oslo en gang, hvor vi fik en appelsin. Lars skulle efter sigende have gang i noget helt vildt, og det har vi fået lov til at komme ind og smugkigge på. Lars har fundet sig en flot gammel 143 forvogn, som han selv har restaureret de seneste mange måneder. Og jeg vil ikke løfte sløret alt for meget nu her, men se selv. Lars har lovet os, at når bilen er helt færdig med hængeren, så må vi komme tilbage og lave en hel film omkring den her bil og få oplevelsen af en rigtig gammel forhængere. Hvad synes I? Skal vi komme tilbage? Smid en kommentar. Og nå ja, vi skulle sgu da til Haderslev. Teddy er ikke kun en dygtig vognmand. Nej, han er faktisk også en ret dygtig til at få læsset trailer i en allerhelvedes fart. Alt imens jeg prøver at optage det hele med dronen til jer. På med præsendingen igen, og så går det afsted med fuldt læs mod Sjælland igen. Og det er noget 77'eren kan lide. Altså det tunge læs. Flisen skal køres til forbrænding, og jeg skal da love for, at ting de går stærkere. Af med præsendingen. Klargør bagsmækken. Så skal der bakkes til. På med hydraulikken. Og så bliver der ellers leveret flis. En walking floor trailer har jo en kæmpe anvendelsesmulighed inden for mange former for transport. Men generelt handler det hele om at kunne få godset ud af bagklappen ved at gulvet bevæger sig bagud. På denne model er der nogle, lad os kalde det bundplanker, som samlet rygvis bevæger sig bagud, hvorefter en af tre planker trækkes frem igen, så nummer to af tre, og til sidst nummer tre af tre. Og det gør jo, at lasten den hviler på to tredjedel af underlaget, og dermed ikke glider frem igen. Det er jo mega smart. Og rent faktisk, så kan det også køre modsat, og dermed så kan man læse traileren med et eller andet gods, man lægger ind fra bagsmækken af. Jeg skal videre, jeg skal hjem til Sverige igen. Og skulle du have tid den 15. marts til at komme forbi Recharge City i Horsens, som efter sigende skulle være fremtidens parkeringsplads, så kig forbi. Fordi jeg er der for at se, hvad den her parkeringsplads kan byde på for os chauffører. Så jeg håber, vi ses den 15. marts i Horsens hos Recharge City. Ha' det godt så længe, og så husk, like og subscribe. Vi blinkes ved derude, eller ses i Horsens den 15. marts. Moine her fra det kolde Sverige.